med deres fødselsdag, så kom nu de. Hold da op, hvor har du meget med, Nadia? Ja, faktisk ret meget med. Og hvor har jeg savnet, da jeg var lige gået og sagt, hvor nu de kommer nu ind på min Instagram. Og så kom Nadia. Ja. Nå. Hvordan er det gået i løbet af dagen, Nadia? Det går fint, jeg var lige på hos hop. Hold da op, så er du da haft travlt. Ja. Har du været med, Michelle? Nej, jeg har ikke nogen. Nej. Nå, men hvad så? Så er du selv ved at handle, eller hvad, Nadia? Ja. Ja? Nej, men hun har ødelagt gerne til Nadia. Nå, men du, de springer rigtig hurtigt i ballongerne, og det er ikke noget, man gør med vilje, skat, vel? Men vi puster bare nogle flere op. Ja, det skal vi ikke. Nå, Nadia, jeg glæder mig til at smage mad. Jeg er spændt på, hvad vi skal have. Ja. Du må også ind og se, at jeg har pyntet bordet. Ja, det må jeg altså lige. Ej, jeg kan se lidt chokoladekage igennem papiret. Altså, jeg har glemt mig i dag. Jeg har lige købt en. Har du flormælis? Jeg har altid flormælis. Ej, det håber jeg, for jeg har glemt det. Det har jeg. Ej, hvor godt. Det er ikke noget problem. Nå, nej, det er sådan, du har travlt, hvis du har været på Ros 12 formiddags. Jeg tænker, ja. Du slapper nok af derhjemme. Jeg kom hjem 2:04. Ej, det er jo tæt på. Jeg er så spændt på at smage den, Nadia. Godt. Hold op, så er der lige her lidt, hva'? Ja. Jeg har også sørget for, at der ser pænt ud i køkkenet, så du sådan har plads til, hvad du skal lave. Altså, jeg ved jo ikke engang, hvad Nadia sådan at lave. Hun snakker lidt om det her på den sidste video, men jeg er lige så spændt, som I følger er til at se, hvad Nadia hun har lavet, og hvad vi skal spise. Har du så træt ud, Nadia? Hvor er det? Du skal lige ind og se, Nadia. Jeg har pyntet Nadias gavebord. Hvad? Så er der bare en enkelt lille gave. Ej, Simone kommer også. Og du har også fået gaver, Michelle. Hvor er det hyggeligt. Jeg håber, du synes, det er hyggeligt, Nadia. Hvor har du gjort det hyggeligt, hvor du er sødt af dig. Nå, det var så lidt skat. Og jeg vil jo altså have fyldt vores nye badebassin op. Vi har lige bestilt et i 3x2 meter, og så i 70 i højden, og så har vi først fået en mail i der, om det kan hentes. Altså her, lige inden at jeg kom. Vi havde reserveret det i går, men vi kunne så ikke hente det åbenbart, som vi troede her til formiddag, for de skulle først vente det på lageret. Og det tog bare tid. Så jeg ville altså overraske. Ja. Så hun snart kom forbi. Ja, det var bare fordi, jeg gad godt se hovedet på Holly også, at der lige pludselig var en pool ud. Jeg ved ikke, om pigerne vil sige noget, for så bliver meget overrasket næste gang, vi kommer. Ja, det kunne være sjovt, så lad være at sige noget. Ja. Vi lader være at sige noget. Det gør vi. Nå, Nadia. Helt fint, helt fint. Og jeg er lige ved at hjælpe Nadia her med, at børnene får lidt slik. Hov, herovre var det. Gå lige med en slikskål til børnene. Hej, Nudi. Hej, skattebygge. Tak, mor. Jeg har været så helt. Bare roligt. Altså ikke kun sved, jeg har også været i håret. Det er bare i orden. Jeg går lige med det her til børnene, det her slik. Ja, vi gør. Nå, Pia. Nu skal I bare se. Hov, hvem sidder herinde alene? Jeg har slægt til det. Værsgo, vi kommer også med popcorn. Hvor er de andre børn? De leger. Nå, skal du ikke lege med dem? Jeg vil gerne se film. Hvad ser du? Charlie's chokoladefabrik. Så kom smukke Simone. Hvad fik du? Dem var ind på gavebordet. Ja, jeg ved det ikke. Spændende. Hvad ser du godt ud, Simone? Hvad laver I? Så, hvad laver du, Nadia? Ej, jeg vil have sagt, at jeg sidder. Sidder jeg og hygger jer? Hvad? Sidder jeg og hygger hende? Og I tegner? Ej, hvor hyggeligt. Nøj, så er der forret. Hvor ser det godt ud, Nadia har lavet laksesalat. Ej, det er altså ligesom nytårsaften, Nadia. Laksesalat. Er det ikke lakse? Lakserolade med salat. Og flyt. Hvor lækkert. Vi skal lige have kendt på børnene. Ej, Nadia, hvor ser det lækkert ud. Ej, skal man så selv tage herude? Ej, fløde, kartofler, frikadeller, Sofia. Skal man selv tage sådan en tallerken? Kød og dressing. Ej, hvor ser det lækkert ud. Hvad? Det er lige sagen. Så lækkert. Wow. Hvad er du klædt ud som? En havfrue. Ej, hvor er du flot. Er det ikke Malles? Jo, jeg må gerne låne den. Ej, hvor er du smuk. Men den her selv for noget, det er min. Ej, jeg synes virkelig, det er flot, skat. Jeg har selv taget lidt selv.
Wow. Jeg har skæmt dit make-up lidt væk, Sofia. Har du fundet det? Nej. Hvad? Nej, jeg har ikke fundet det. Det er også helt i orden. Ved du hvad, jeg synes, det er helt i orden, at børn klæder sig ud og prøver at lægge sminke, når det kun er for sjovt. Det synes jeg er helt fint. Mor, hvor har du egentlig lagt mig? Det er fordi, vi er ved at lave op på værelset. Det er derfor, jeg lige rykker make-up tingene. Du er meget smuk, skat. Der er nogen, der leger gemmeleg. Tak for mad, Nadia. Det smagte fantastisk. Det var dejligt. Men Nadia, tænk på noget. Jeg tænkte på, skal du ikke snart åbne dine gaver? Nå, jeg tog faktisk selv lige at tænke på, og det kunne jeg vældig godt tænke mig. Ja, du skal da have dine gaver. Jeg håber ikke, du har været for stresset i dag, Nadia. Nej, det er ikke så godt. Jeg synes, din mad var fantastisk. Og dine frikadeller, Nadia. Ej, de var altså bare gode. Super gode. Er der også dessert, eller? Der er noget kage. Lækkert. Nå, har du vist noget chokoladekage? Ja. Er det en, du selv har bagt? Nå, du skulle bruge noget. Hvad var det? Flormelis? Ja, nu vil jeg have noget. Skal jeg ikke lige prøve at finde noget flormelis? Jo, fordi at, jeg glemte den. Nej, jeg har lige købt det. Ja, men jeg finder noget. Tak. Hvad siger jeg? Det er Millas kødben. Ja, okay. Ja. Så sidder jeg hygger jer helt med på gulvet. Mamma, eller? Ja. Hvor var jeg hyggeligt. Hvad siger du, skat? Skal jeg huske, skat, de jeg tager dem ud. Det er Milla, der har taget dem ind. Wow. Har du lånt Sofias kjole? Nej, det er ikke Sofia. Det sagde så Amalias? Ja. Wow, den er flot. Så er der diskotek, ikke? Jo. Blå, nej, ja. Nej, mere. Så er det rolle, jeg okay. Det lyder altså sjovt. Jelle, kan jeg glæde mig? Hvad er det, Tone her? Fyr den af, Michelle. Fyr den af, Michelle. Ej, jeg kan ikke mere. Lige nu var mig. Simone, syng lidt højere. Ej, det burde jo være Nadjas sang. Er det ikke Bamse? Jo. Det er Malla Nudi. Hun kommer. Det er Nadjas sang. Det er Bamse, der synger. Vimmers vej og Vimmers vej. Ej, nogle flotte kjoler. I er virkelig smukke, Sofia. Og Holly, sikke du kan svinge med den kjole. Også dig, Malle. Jeg tror, Malle er Ariel. Tror ikke, far kunne knappe den bag på ryggen? Det kan hun. Nej, det var svært. Jeg overhovedet ikke. Det er min tog. Jeg har fat i håret. Og han kan hive. Det er ikke så nemt. Hun med fire poter. En på hver sit ben. Jeg tror ikke engang, børnene kender den sang. Nej, det var min yndlingssang, da jeg var fem. Det er Shubidua. Ja, de er rigtig gode. Og bagpå sidder hælen der og vipper. Ja, det er godt, Thomas. Lav lige lidt underholdning til vores YouTube. Amalie kan synge med, fordi der er undertekster på. Nå, Amalie, kom så. Kom så, Amalie. Vi hælder på dig. Så lad Simone synge. Nej, vi laver underholdningen. Okay. Det er for kvinder. Og jord er for sjov. Og jord er for sjov. Sofia. Ej, det er krummerne. Den er god. Den kender du, Sofia. Har du fat? Den havfugl. Den havfugl. Den lille havfugl. Så er Simone og Michelle sikker. Der er også en meget god sang, ikke? Den er da meget god. Og jeg ved, så spørg om lov. Og det er mig. Kan du huske krummesangen, Thomas? Kom så, Simone. Jeg kan ikke sange, der spiller guitar. Vi skal synge højere. Så er det gavetid. Ja, det er.
Ja, det skal jo en gave. Ole, hvad laver du? Nu skal jeg åbne gaver. Og så, hvad skal jeg? Og så vil jeg vise, hvad jeg har fået bagefter på min... Nej, det skal jeg komme over med dine gaver. Okay, så starter vi med den for os. Nå, det er dig. Og du må godt læse kortet højt. Skal vi ikke kalde på børnene? Skal de ikke være med? Hvem er her? Nå, det er Malle. Så sæt den ned derovre, Malle. Så kan du se, hvor Nadia åbner. Vil du give Nadia gaven? Det er for os. En bil. Nej, jeg har så ikke en bil. Det er altså ikke en bil. Skal vi holde og Sofia? Men ikke så... Ej, det har jeg ikke set. Nå, men du må ikke kigge, før børnene kommer ind. Hvordan skal du ikke slappe af, Nessa? Er det jo fisk? Så, vil du læse kortet højt, Nadia? Ja, selvfølgelig. Tillykke med dagen. Nå, hvor er det fint. Ja. Jeg ved godt, hvad det er. Oh my god! Ej, hvad er det nu, de? Money! Nadia bliver så glad, når hun får penge. Jeg elsker fisk. Jeg har faktisk også en gave til dig. Det er 10.000. Nej. Og det skal være til alle. Okay, tak. Nu er det lige Nadia, du. Skal jeg starte herovre? Ja. 30.7.2019. Min fødselsdag. Kære Nadia, pige, stort tillykke med det 27 år. Vi er glade og taknemmelige for at fejre dagen med dig. Vi ønsker dig det bedste i fremtiden og elsker dig højere end ord kan beskrive. Vores nutti. Nå. Nå. Nutti. Og Fia er så glad for, at vi tog valget og flyttede til Jyllinge. Det er så hyggeligt, vi bor så tæt på hinanden og i samme by. Sikke gave, vi giver vores piger, og de kan gå i skole og SFO og vokse op sammen. Nå, det er rigtigt. Jeg synes, I alle skam skal flytte hjem ved mig. Jeg synes, der er Martin skal flytte til Jyllinge. Så bor vi alle sammen. Og Stine også, så bor vi alle sammen i Jyllinge. Velbekomme. Der er også en gave til der, hvis jeg... Okay. Jeg ved, du altid bliver glad, når du får penge. Det er penge. Parfum. Hvad gør jeg også? Ej. Parfum. Holly, du må ikke sige det. Ej, Holly, lad nu være. Nej, nej, Holly ved jo ikke, hvad der er i. Det burde hun da i hvert fald ikke vide. Nej. Det er hun gætter bare. Ja, det er en hoppebold, faktisk. Det er også lidt vildt, fordi Holly ikke har været den her gavekort. Nej, hun gør ikke. Hun kan jo ikke læse om det. Det er ikke rigtigt. Nu er det Nadia, der åbner. Ja. Ja. Ariana Grande, sweet light candy. Og det sjove er, at jeg mangler parfume. Jeg er lige blevet fuldstændig tør. Ej, hvor godt. Så jeg kun ved, du har på i dag. Ej, nu får du parfume på, Nadia. Du har med den. Yuppie. Jeg har. Er det rigtig god? Sweet light candy. Jeg har også. Den skal være rigtig god, når for Matas. Den er vildt god. Jeg har en Hvad? Lugter. Brian, din datter, hun siger, du lugter. Brian, lugter øl. Hun sagde, jeg dufter den igen. Ja, det var min yndling. Dufter, jeg elsker parfum. Altså virkelig, jeg er virkelig god til at bruge den. Godt. Ej, hvor er den, var den lille. Ja. Esken er mega stor, så får man sådan en lille parfum. Altså, jeg vil bare lige se. Og Sofia elsker sådan noget. Hun er altså virkelig sådan en, når man er ude at shoppe. Så er min jange sag. Ja, det er ikke din fødselsdag, skal jeg. Så er det min jange. Og mig og far, vi gider ikke shoppe. Nej, vi gider ikke shoppe. Nej, vi gider ikke, hvad? Ja. Det er tom. Ej, er den god? Ja, jeg kunne blive afhængig af. Godt. Jamen, jeg havde den også en gang, skulle være husker for, at den er så god. Ej, hvor godt nu, det. Ja, nu er jeg altså også se, vi stod og brugt tre kvarter på at vælge den helt rigtige. Ja. Men mor, var det, den er virkelig min duft. Det var godt, Nadia. Og det er også, at vi aldrig har luftfilter. Ja, og så får du noget drik. Marianne, vil du lige have noget drik til din datter? Det er fordi, hun havde duft til alle, for se. Nå. Men det var det, om jeg ikke har. Nå. Nå. Hun er sgu god til at lave parfume. Ja. Og jeg kunne se den der, har hun også smagt med en anden farve. Får jeg prøve at se æsken af det? Vi synes egentlig ikke, at det er fedt. Nej. Men, du skal bare lige se, hvor jeg står på, hvad den hedder. Sweet like candy. Ej, den er god. Nej, vi fandt den i Matas, så tænkte vi, at den duft passer godt til dig, Nadia. Ja, det er lige meget. Det var godt. Nå, så skal du åbne Simonis gave. Den tror jeg, bliver afhængig af. Tusind tak. Godt, velbekomme. Putter den lige hernede, for jeg skal gerne have med tom, hvis ja, hvis alle skal prøve den, Nadia, så er der ikke mere tilbage. Det var godt. Hvad er det?
Det er bare en hygiejne. Man kan bare mærke sådan noget hår, der kravler op af en, så tænker man... Om det er en hund, ikke? Eller en edderkop? Så tænker man, har de hyder en dripper? Ej, hvad? Det er Brians ben, når du råder kækker. Er det Brians ben, der kommer op til dig? Oh my god. Ja, nu kommer jeg stræbe. Nej, nu optager jeg ikke mere. Men kan du så få tøjet på? Han drillede. Holly, din far driller. Prøv at smule, siger du godt med række mig gave fra hende, hvis du... Ja, selvfølgelig. Men jeg vil gerne give den. Ja. Ja. Ej, jeg elsker fødselsdag. Tak. Så giver den videre til mig, så jeg kan give den. Så giver den samtidig. Hold begge to på den. Så. Vil du også holde på den? Tak. Så. Ja. Hold i hold. Så er der ikke gjort forskel. Så. Holly, prøv at se, hvad der ligger i. Nej, du må ikke kigge, når mor viser dig det. Mor viser dig, Holly. Jeg vil også se. Man må ikke sige det. Nej, nu ser vi. Det er jo Nadias fødselsdag, ikke? Ja, det er faktisk fordi, at det er Hollys yndlings. Altså, Holly elsker at vide. Ja, rolig. Så du tager ham lige op. Vi tager det rolig. Ja. Vi tager det rolig. Men altså, den her er de andre. Kan vi ikke sige, vi får... Tyrkisk peber. Det smager faktisk også rigtig dejligt. Ja. Vi får to hver. Det var det. Det var det. Hun har lige taget en gave. Nej, en hver. Butterbiscuit. Åh, hvor lækkert. Og det her, det er faktisk, altså, jeg er jo kæmpe. Fordi der er ikke nok til at have to hver. Ja. Altså, jeg planlægger, at jeg skal have mit slik. Det er Nadias gave, rolig piger. Der er dessert senere. Ej, det er også bare sådan, at alle børn elsker smukke. Med det? Nej, du må ikke kunne sige ret til. Nadia, skal du have med at ryge? Nej. Det her, det er en god gave. Ej, hvad er det? Det er... Ja, ja. Gavekort til en gang vipper. Ej, hvor er du heldig. Skal du have vipper, Nadia? Det var en god gave. Hvad har du til Nadia? Penge. Ej, det er for sødt. Ej, må mor godt. Det bestemmer hun selv, Nadia. Jeg synes, det er i morgen. Ej, simpelthen, du er ikke til at spørge til at være med. Hvor er hun sød, det er noget. Ej, hvor er hun sød. Hvad fik du, Nadia? Ej, hvor er... Ej, jeg har altså ikke fødselsdag nu. Hvad fik du, Nadia? Ej, hvor er... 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 Ej
også lidt slik for tidligere. Ja. Ej, hvor sødt. Er det næste stykke? Er det vinkommi, der sidder på tæerne? Ja, det er lidt vinkommi. Ej, hold da, hvor sødt. Tak, jeg må komme og kysse dig. Ja, ej, har jeg fået flere penge? Ej, så fyr. Skal du ikke have lidt selv også? Nej. Nå. Åh, du er sød. Du er sød. Ej, nu tager vi den her gang. Ja, vi slutter videoen af, og Simone har en nyt hovedrolle med Hus til Nadias fødselsdag. Men tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. Kan I sige tak fordi I så med? Tak fordi I så med.